Jeg vil bare lige vise det her. Som I ser, er der så nogle slisser på stikket her. Sådan, så man kan ikke montere det forkert i selve stateren. Der er det samme her, ikke? Så det, der slisserne skal sidde oppe i toppen. Det kan man ikke, for hvis man sidder og møger med at prøve ikke kan få det i, så er det fordi man har vendt det på hovedet. Så det kan kun sidde en vej. Så det finder I hvert fald ud af, når I sidder og roder med det. Så kom han på plads inde i stallet. Det er lidt pangler at sidde og rode med, gutter. Det er ikke det. Man skal lige have lidt god tålmodighed, for det kan godt drille af helvede til. Især sådan, jeg plejer godt at kan lide sådan, der er lidt orden på ledningerne derinde, så jeg får altid skubbet ledningerne både til ledningen og noget bagud. Det er så det ikke ligger herinde og kommer i klemme imellem den holderen til regulatoren og så sællet, ikke? Det synes jeg bliver lidt noget lort, hvis man får glemt nogle ledninger, så brug lidt god tid på det og noget, ikke? Og så er det jo bare at montere, som sagt, det her. Og der sidder gevind i selve holderen. Her har Benny fået lavet rigtig smart med en bøsning i, så det er ganske okay at have med at gøre. Så nu skal vi have placeret de sidste ledninger til CDI-boksen, og der har vi jo dem har vi jo her, og det er jo også et lille multistik, som der er her, og så er der så lave ledninger, ikke, som der passer han-hun mod hinanden, farve mod farve til hernede til CDI-boksen, og det kan man altså ikke tage fejl af. Og så som sagt skal blinkrelædet, det skal bare sætte sammen med ledningerne her på ledningsnettet, ikke? Og så får man det ind. Så er der yderligere en stel her, der hører med til selve CDI'en, og det skal også op. I reelt kunne man bare have monteret den der, hvis man ønsker det. Men jeg plejer at trække den med nedenom, og så sætter jeg den herover sammen med batteriholderen, når nu det er. Og der findes også en til blinkrelædet, og den sætter jeg også nederst der sammen med den samme. Så de sidder nederst, og så får vi den for batteriet heroppe på den øverste, når nu det er. Så synes jeg, det sidder sådan lidt lækkert. Så det er nu har jeg desværre, det er en kundeknaller, jeg har inde her nu, og desværre glemt at bestille en batteristrop, men den kommer først i morgen, så den kan jeg ikke sætte på, men batteristroppen sidder jo selvfølgelig igennem rillen her og trækker ud og holder på batteriet, og det samme med sikringsholderen har jeg sgu også glemt, kommer også først i morgen, men den skal bare sidde på plusledningen, fra ledningsnettet på knalleren, som vi selvfølgelig har her, hvis jeg kan få lortet fri. Og ikke, den går med ud, og som jeg illustrerede først, så sidder den på batteriet, og der hører også ledninger med til. Det skal man bare lige sætte på, når nu det er. Men jeg monterer batterikasse og stator, og så ser vi, hvordan det ser ud, når det sidder der. Så fik vi monteret batterikassen. Som I ser, så jeg fortalte, at de 2 ekstra stelledninger, der er til ledningsnettet, de er kommet på hernede og trukket ind under, så det ligger lidt lækkert. Og selvfølgelig her til batteriet. Den har vi her til selve batteriet, som der kommer på, når vi skubber batteriet ind på plads. Og så har vi så CDI-boksen her, der er monteret. Og der har vi multistikker, der går mod hinanden. Der kan jeg godt lide, fordi det er lidt sådan, det er kun med 2-benet stik i et 3-benet hus. Det her. Jeg kan godt lide at gå lidt med livrem og seler, så jeg stikker den altid sådan en lille stripserie for at være sikker på, at den ikke glider fra hinanden. Og så har vi farverne, som jeg snakker om. Den sort-røde, ikke, han og hun går mod hinanden. Og den hvide-røde, han og hun går mod hinanden. Og så har vi en sort-hvid hernede, som der går mod hinanden til CDI-boksen. Ikke? Så det er så til at have med at gøre sæt sammen. Og så kommer batteriet selvfølgelig ind og stå her, hvor at vi får på vores ledning til batteriet, der den røde, vi får sikringsholderen på imellem derfra og så ned på batteriet, ikke? Og så er den stellen på batteriet, og så remmen rundt og sætter fast på krogen her. Der er der. Så sidder sådan en anlæg, så er der nede med fint og stabilt inde bag ved sideskjoldet, ikke? Og ikke sidder og hopper eller danser eller noget. Ikke? Men det er sådan, jeg plejer at montere det, og som vi ser, det kan jeg godt lide sådan, at prøve at få stoppet det lidt væk. Efterhånden, som man monterer det, så det ikke sidder i vejen og hænger og dasker ned over batteriet. Nu kan I se, nu har jeg trukket det. Jeg gør det altid sådan. Jeg kan godt lide at trække det op over batterikassen derinde, sådan så det ikke ligger, og heller ikke bagved ned, så det kommer i klemme, når du spænder den møtrik på den anden side, og det ikke sådan får det væk derfra. Det er sådan, jeg plejer at sætte det. Det tager lidt tid, gutter, at sidde og nørke lidt med, ikke? Fordi man har 10 tommelfingre, ikke? Også, og mange ledninger og noget, men med lidt god tålmodighed og noget, så kommer det til at sidde sådan der.
Ikke? Og så batteriet ind på plads. Ikke? Så spiller det kraftedeme. Og så er det bare at få lukket skjoldet, og så kører det, som det skal, når nu det er. Så det er sådan, det foregår med sådan en 12-voltsanlæg. Nu ved jeg godt, at jeg selv har filmet og billedet danser lidt og sådan ting. I må sige derude, skriv på YouTube, hvis det er, om det ikke er godt nok selve videoen, og så skal jeg prøve at få lavet en anden med fotografen dag, ikke? Men nu har jeg haft lovet det længe, og nu sad jeg lige og havde lidt tid til at lave det her. Så god fornøjelse med det derude. Og så tak for alle de fine kommentarer på YouTube. Det er jeg da glad for at høre, at I kan bruge videoen. Det er helt fantastisk. Det gør jo, at man gerne gider at lave nogle flere. Så tak for det. Hej for den gang.